Så overvejer du at læse til osteopat. Her er der en lille smule ekstra viden omkring, hvordan osteopatuddannelsen fungerer og hvordan vi arbejder som osteopater. Osteopatuddannelsen er en 4-årig uddannelse, du tager oven på en sundhedsfaglig bachelor. Og det vil typisk være en sundhedsfaglig bachelor, der linker til, at du ser patienter og arbejder med mennesker, typisk også gerne manuelt i forvejen. Så det er primært fysioterapeuter, vi har på uddannelsen, men vi har faktisk også et par læger. Og derfra så er uddannelsen, den fungerer på den måde, at du skal arbejde i klinisk praksis. Det kan være et osteopatisk sted, eller det du allerede laver. Og mens du gør det, jamen, så tager du ind i uddannelsen, hvor den kører fredag til søndag en gang i måneden, og hvor du har et mix mellem teori og praksis. Så har du de her kliniske timer selv, og du har timerne på uddannelsen, der tilsammen er med til at gøre, at du både får erfaring, du får brugt de ting, du lærer i praksis, og du får en masse ny viden, som du bruger med det samme. Derover så er man en gang om året i England af 7-8 dage, hvor man har sin årseksamen, man møder alle de andre årgange, og man har noget undervisning på tværs af klasserne. Det er en rigtig fed mulighed, både sådan som en studietur, at lære sin klasse godt at kende, men også at kende alle de andre årgange. Så det er egentlig sådan, uddannelsen er bygget op. Og uddannelsen er et mix af teori og briksarbejde. Altså man lærer en masse manuelle teknikker, man lærer en masse manuel undersøgelse, man lærer en masse teori omkring lige fra medicin, patologi, endokrinologi, til fysiologi, til anatomi osv. osv. Og selvfølgelig kobler det sammen, hvordan vi skal bruge det her i et samspil. Osteopati er i Danmark siden 2018 blevet en autoriseret behandlingsform, og det vil sige, at det er en voksende branche i høj grad. Og det vi skal snakke lidt om i dag, det er, hvordan vi arbejder med mennesker, fordi det er jo nok det, I synes er allermest interessant, og så slutter vi af med lidt omkring branchen. Overordnet set, jamen så de osteopatiske grundprincipper, vi arbejder med. Jeg tror, at vi skal starte et andet sted. Det, som en osteopat er rigtig god til at arbejde med, og træne til at arbejde med, det er jamen når en er syg, så skal vi kunne udelukke og sige, det er ikke vores spor, så vi skal være trænet til at kunne finde ud af at stille differentielle diagnoser og henvise dem til det rigtige sted eller tilbage til lægen, så de får den rigtige hjælp. Men hvis det ikke er sygdom til stede, og de har et symptom, det er der, vi er rigtig, rigtig dygtige. Så vi arbejder med mennesker, der har en eller anden form for symptom, smerter eller andet, uden at der er sygdom til stede. Så vi arbejder med kroppens balance, kroppens funktion, og kigger på, hvordan den fungerer. Så de osteopatiske grundprincipper, det er, kroppen er en enhed, og det vil sige, årsager til kroniske problemstillinger er ofte multifaktuelt. Så i stedet for at kigge efter én faktor, så kigger vi på samlingen af faktorer, der kan spille ind på det. God funktion i kroppen kræver god mobilitet eller bevægelse, og det kan være, at vi snakker om åndedrætsmusklen, der fungerer som venepumpe. Det kan være, at vi snakker om, for at rygsøjlen skal fungere, så skal den være mobil. Men det er egentlig mobilitet i kroppen. Så er det, at kroppen besidder en selvhelende mekanisme. Det vil sige, at hvis du for eksempel får en hudafskrabning, så heler kroppen selv. Vores job som osteopater, det er egentlig at hjælpe din krop til at komme tilbage til selvheling. Så vi kan ikke fikse noget, men vi kan stille kroppen samlet set i en bedre funktion og en bedre tilstand til hele problemet selv. Og ja, det vi arbejder med, det er at skabe balance i systemerne, så kroppen den selv kan løse problemet. De systemer, vi arbejder ud fra på osteopatstudiet, det er det biopsykosociale system. Og når vi snakker om det biopsykosociale system, så er det alt fra både hvordan de selv ser deres problem, og hvordan deres hjerne fortolker det problem, de har, men også det miljø, de er i, hvordan de har det i forhold til stress, i forhold til livsstil, i forhold til emotionelt, og hvordan det spiller ind på de spændinger, de symptomer, som de kommer ind med i kroppen. Det kommer vi til at snakke lidt mere om tidligere eller senere. Så her spørger vi basalt set ind til alt, de har været igennem. Vi spørger ind til, hvordan de har det socialt. Vi spørger ind til deres miljø, deres kramsfaktorer, kost, rygning, alkohol, stress og søvn. Så vi får en idé om, jamen, hvad foregår der her? Og så spørger vi også meget ind til, hvordan de selv kigger på det problem, de har i kroppen, hvordan de selv tolker det. For det er også meget med at gøre, hvordan deres krop den reagerer på det problem. Så kigger vi på det biomekaniske, og det er meget mere i forhold til funktion af led og muskler. Og det kan være alt i forhold til stabilitet, styrke, men også mobilitet.
Men her der, som osteopater, kigger vi også på det hele som en samlet enhed, og det vil sige, der kan komme ind med nogle ligamenter eller en irriteret menisk i højre side, efter de har spillet paddle. Men så kigger vi også på, hvordan roterer de i ryggen og i skulderen, fordi hvis man nu er meget stiv herop, så roterer man meget mere nede i knæet, når man for eksempel spiller paddle eller golf eller så videre. Så vi kigger på, hvordan arbejder kroppen som en enhed biomekanisk. Så kigger vi på det metaboliske system, og her snakker vi rigtig meget i forhold til næring. Får man nok kalorier ind i forhold til, får man de rigtige ting ind, så kroppen den har muligheden for at genopbygge skaden. Vi kigger på fordøjelsen. Fordøjelsen er ret vigtig i forhold til for eksempel både smerter til ryggen, men også generelt sundhed og selvheling, fordi 70% af vores immunforsvar er placeret nede i fordøjelsessystemet. Og det vi oftest kan se på studien, det er, at hvis folk de har tarmproblemer, så har de typisk nogle associerede problemer andre steder også. Irritationstilstande, inflammationstilstande osv. Så der går vi ind og kigger på det system, og hvad der kan forbedres der. Vi arbejder med det neurologiske system, og det er vores autonome nervesystem for eksempel, hvor vi har kampflugt og rest and digest. Så kampflugt, det bruger energi, det bruger kroppens ressourcer. Rest and digest, det er der, vi opbygger kroppen, det er der, den genopbygger, så det er egentlig indtægter og udgifter. Så det ene, vi kigger på, det er jo selvfølgelig, jamen, har man over tid lige mange indtægter eller udgifter? Fordi har man for mange udgifter over tid, så dræner vi altså på kroppens ressourcer, og så heler den skaden dårligere, og så får man oftest også nogle kropssymptomer. Men vi kigger også på neurologi i forhold til refererede smerter. Det kan være, at der er noget bindevævende inflammation i fasciavævet omkring bugendesystemet, der gør, at man kommer ind og faktisk har ondt i ryggen. Det kan være, at der er noget hernede, der påvirker vagusnerven, der gør, at man har ondt i nakken. Eller phrenikusnerven fra mellemgulvet, der gør, at man har ondt i skulderen. Men det kan også være en perifer nerve, der sidder i klemme. Så generelt nervesystemet. Så kigger vi på det endokrine system, hormonsystemet, og hvordan de forskellige hormoner påvirker hinanden. Det kan være stresshormonen, der kan undertrykke nogle af kønshormonerne, som man har flere symptomer på, som menstruationssmerter eller udbliven menstruation for eksempel. Så der kan være forskellige ting at spille ind her, og der spørger vi for eksempel ind til cyklus, længden af cyklus, hvordan ens blødning er, hvor meget man bløder. Vi spørger ind til ting omkring metabolisme og stofskifte, og vi spørger en del ind til stress. Og så er det vores respiratoriske, cirkulatoriske model, hvor vi kigger mere på, jamen, bevæger man sig nok, bevæger man sig for meget, hvordan fungerer vores åndedrætssystem, hvordan er vores pumpesystem i forhold til at få veneblodet tilbage, så der kan komme nyt blod, nyt ild ud til områderne. Så det er egentlig, hvordan kommer næringen rundt i kroppen, fordi hvis der ikke kommer nok næring til et område, jamen, så kan området ikke hele. Og det er med de her forskellige briller, vi undersøger og kigger på kroppen, når vi går igennem personens historie, og når vi undersøger kroppen, og så kigger vi på det samlede billede. Fordi det er jo, igen, multifaktuelt, så det er ikke altid én årsag, og alle de her ting, de påvirker hinanden. Så for eksempel, hvis man er startet med at være stresset, jamen så påvirker det også, hvordan vi trækker vejret. Så det påvirker vores respiratoriske, cirkulatoriske, og det gør også, at vi bliver oftest mere stive i brystkassen, og vores kram-flugtsystem er overaktiv. Så det biomekaniske system vil vi også finde nogle ting i, og det påvirker også fordøjelsen, det undertrykker fordøjelsen, så det påvirker også det metaboliske system. Så vi prøver at finde hoved og hale i, men hvad er det samlet set, der er med til at give det her symptom, du har, og hvad ligger nede i dit isbjerg? Fordi symptomet er toppen af isbjerget, men hvad ligger samlet nede i dit isbjerg? Og så går vi ind og kigger, jamen hvad er de største ting, hvad kan vi gøre som osteopater manuelt for at hjælpe det her på vej, for kroppen har en bedre balance. Hvad kan vi gøre vejledningsmæssigt, forståelsesmæssigt, så du er mindre bange for problemet, eller så du har en forståelse for, hvad du selv skal gøre for at komme videre herfra. Det kan være alt fra øvelser til kostvejledning til mindfulness osv. Ja. Så skal vi kigge lidt på, hvordan vi kigger på kroppen. Jamen så er det egentlig, at kroppens ressourcer, hvad prioriterer kroppen først? Og kroppen den prioriterer altid først overlevelse. Så det er det, vi kalder stress, kan man sige. Og stress er ikke, at man er gået ned med stress, men det er overordnet set, at der er flere indtægter, eller flere udgifter end indtægter. Og det kan være fysisk, det kan være emotionelt, fordi kroppen reagerer fysisk på samme måde. Det næste, hvis man har mange ildebrande heroppe, eller hvis det her det ikke er i balance, jamen så påvirker det egentlig både vores immunforsvar over tid, så vi heler dårligere, så vi får typisk flere
af de her inflammationstilstande i vores sener, men det påvirker også vores organsystem, vores fordøjelse, for eksempel, fordi når vi er i høj stress, jamen så undertrykker det vores fordøjelsessystem, tager blodet fra vores fordøjelsessystem ud til muskler, hjerne osv. Vores hjertekarsystem skal arbejde hårdere for at få energien hurtigere rundt, vores hormoner, typisk kønshormoner falder, og vores stresshormoner og vores stofskiftehormoner stiger, sådan så at vi får mere energi, så vi kan blive ved med at kæmpe mod løven, kan man sige. Så stresssystemet påvirker begge dele. Det andet vi kigger på, det er, hvad foregår herinde. Jamen, hvordan har personen det hormonelt, hvordan har fordøjelsen det, hvordan ser afføringen ud, hvor mange gange er man på toilet, har man nogle smerter, har man nogle operationer, har man nogle cyster osv. osv. Så hvad er det samlede billede inden omkring organsystemet? Og det er fordi kroppen, den prioriterer at slukke ildebrandene i alt det vitale først, før i vores muskuloskeletale system. Og det vil sige, at det er lidt vigtigt at slukke ildebranden inde i mavetarmsystemet, eller inflammationstilstanden nede i livmoderen, før din akillescene. Og så overordnet set, så kan det godt være, at du kommer ind med nogle symptomer her, men så kigger vi på, hvad er de samlede ildebrand heroppe, og hvad er årsagen til, at din krop har svært ved at komme videre fra det problem hernede, eller hele det her problem hernede. Behandlingsmæssigt, jamen der arbejder vi som osteopater manuelt, så vi lærer at lave mobilisering, manipulation, som vi kender fra kiropraktorerne. Vi lærer visceral behandling af fascievævet på hele forsiden. Vi laver nogle blide, det vi kalder MET-teknikker, for at få noget mere bevægelse i muskler og led. Vi laver kraniosakralterapi, der er meget mere i forhold til afspænding, meget mere for at få ro på kroppen. Og så laver vi generelt bløddelsbehandling. Derover, så det her, det kan jo ikke stå for sig selv. Det er jo med til at måske skabe noget forbedring nu og her, så man har en bedre mobilitet, og man kan noget mere igen, og man har mindre ondt. Men så skal vi også have arbejdet med årsagen. Vi skal arbejde med, at patienten egentlig kan løse det her selv, og ende med at selv kunne varetage deres problem, så de ikke altid har behov for behandling. Og her lærer vi sådan noget som stresshåndtering. Det kan være alt fra noget generelt metakognitiv teknikker til forståelse af ens problem og forståelse af ens livsstil, og hvordan man faktisk går ind og påvirker den her. Vi arbejder med smerteforståelse, hvordan vi tolker vores problemer, og hvordan det overaktiverer vores smertesystem. Vi arbejder med øvelsesterapi, vi arbejder med sådan noget som meditation, mindfulness, yoga, med at få det afslappende nervesystem. Vi arbejder med basal kostvejledning, ændring af kost, for at man får næring nok, eller man får det rigtige, eller for at hjælpe tarmsystemet. Og så arbejder vi med generel livsstilskorrigering for at få balance i kroppen. Så ofte så er det jo et mix af de her ting, som vi går ind og bruger i hver forløb, og så tilpasser vi det den enkelte, fordi hvis du kommer ind som sportsøver, stor, stærk, jamen, så kan det godt være, at vi bruger en masse manipulationsteknikker, men hvis du kommer ind som baby, eller som en ældre sådan med knogleskørhed, så bruger vi måske mere nogle lidt blidere teknikker. Hvis du nu kommer ind som meget sensitiv patient, så kan det være, at vi bruger kraniosakralterapi, for det er meget, meget blidt, så din krop ikke responderer for hårdt på det, vi laver. Så egentlig så er det her lavet til, at vi har hele værktøjskassen til at tilpasse den enkelte, og så få hjulpen på vej, at der kommer mere balance i systemet. Så de to ting understøtter hinanden rigtig godt. Karrieren i Danmark? Jamen, arbejdet er typisk på privatklinik, hvor man har patienter, og typisk er det som det, vi kalder selvstændige indlejre. Patienttyperne er meget, meget bredt, og det vil sige, vi ser alt fra folk, der kommer med menstruationssmerter, hvor der ikke er sygdom til stede, til migræne, til funktionelle mavetarmproblemer, til baby og til ældre, til sportspatienter, til hovedpine, migræne, og i høj grad også hjernerystelse. Så det er en meget, meget bred patientgruppe, hvor vi igen altid kigger på helheden. Branchen i Danmark, der er høj efterspørgsel på osteopati, så der er alt for få osteopater i forhold til den efterspørgsel, der er. Og det gør, at der er stor konkurrence omkring de osteopater, der er, og det gør, at arbejdsforholdene er rigtig gode. Ofte så er der stor frihed under ansvar, så man selv bestemmer sine arbejdstider og sin hverdag, og hvor mange timer man vil arbejde osv. Så der er ret stor frihed, og det er generelt en voksende branche. Den er meget, meget lille i Danmark i forhold til landene omkring os, hvor den har været etableret og autoriseret i mange flere år. Så det er en branche, hvor man forventer markant vækst i mange år fremad.
Så det håber jeg besvaret nogle af dine spørgsmål omkring osteopati og osteopatstudiet, og hvad man kommer til at lære her. Og hvis du har nogle spørgsmål, så kan du altid skrive til os. Vi ses.